Bækkenbundsmusklerne skal kunne spænde sig mange gange i løbet af en dag. Og du skal kunne knibe hver gang, der kommer et tryk ned mod dit underliv. Når du har gode og veltrænede bækkenbundsmuskler, vil musklerne som regel spænde sig helt automatisk, inden du for eksempel hoster eller løfter. Hvis du har svage muskler efter graviditet og fødsel, er det ikke sikkert, at dine bækkenbundsmuskler spænder sig automatisk. Du er nødt til at knibe bevidst, hvis du vil undgå at komme til at lægge eller presse dine underlivsorganer nedad. Bækkenbundsmusklerne skal være hurtige, stærke og udholdende. Du skal kunne spænde musklerne hurtigt, så du når at knibe, inden du nyser, hoster, hopper eller løfter noget tungt. Musklerne skal være så stærke, at de også kan holde spændingen, når der kommer et stort pres ned mod bækkenbunden. Vi har især brug for at kunne holde et knib længe, når vi vil undertrykke vandladnings- eller afføringstrang eller holde på tarmluft.